Nu. Hej og velkommen til hvad fanden er det for afsnit 3? 4. 4. 3, er det ikke? Det er i hvert fald 4 for mig. Ved mig der er det 3. Nej. Nej jo, ved mig der er det 3. Ja, vi har jo ikke optaget lige så mange afsnit. Nej. Nå, men jeg vil i hvert fald gå i krig med det her forholdsvis besværlige træ. Fordi bunden mangler. Og jeg skal lave en træfarm. Og jeg skal arbejde lidt på diverse elektriske ting, så jeg skal starte med at have lavet nogle... Ja, vi starter med en blast furnace, så vi kan få lavet noget stål. Og derefter så skal vi have bygget videre ud med fireboxes, så vi kan få lavet noget damp fireboxes og high pressure boilers, det er det vi skal bruge stål til. Så skal vi have lavet en dampturbine, der skal vi have lavet noget plastik til. Så det... Og den måde man laver plastik, det er bare ved at smelte rubber en gang, ja. Ja. Så det er dobbelt smeltet rubber. Ja. Men ja, selvfølgelig hvis I har lyst til at se noget af det med maskiner lige nu, så er det jo på Jonas kanal, og hvis det bare byggeri af huse, det var det værste ting. Jeg vil bygge et hus rundt om vores portal. Der kommer også til at være en portal til Twilight, og så vil jeg bygge et hus rundt om, og hvad den hedder, den der, ja, den der Fortinkers Construct, du kan lave våben og sådan noget med. Smelter vi lige præcis. Så Jeg har alt for få af de her blast furnace. Jeg skal bruge meget mere magma cream. Er du galt, man skal bruge meget? En 3x3x4 jo. du skal tænke på, at de 2 blokke inde i midten, de skal være ikke, der skal ikke være noget. Jamen det er stadigvæk kun 2 blokke. Og jeg får kun 4 per magma cream, så jeg skal have meget mere. Jeg skal tilbage til den der skide swamp biome. Nu dør jeg i hvert fald, fordi der var lige noget lava der. Heldigvis. Ja. Hvis jeg så kunne jeg lige se mit nye skin. Jeg har fået tatoveret P på maven. Lille kælenavn jeg har. Fordi at jeg ved ikke hvorfor. Det hele det buggede lige pludselig. Så var mit skin væk og... Ja. Gik jeg lavet nyt. Men det er, nu skal jeg ud på en lille flyvetur for at prøve at hente noget magma cream. Det er der jeg jo nok har ude i videoen, så det her kommer til at være ret kedeligt. Ja. Hvis det er, så kan I jo altid spole frem med videoen. Men hvis det bare er her for at høre på hvad vi siger, så er det lidt lige meget. Ja. Skige godt ikke. Men det er jo noget af et projekt vi skal sætte op ned i kælderen. Vi får jo allerede lavet EU med vores watermills. Så har vi også planen, at vi skal lave nogle solpaneler op på taget til at lave flere EU. Men til Megajoule og Redstone Flock, der har vi tænkt os at bruge en dampturbine. Det er det jeg skal have lavet i dag. Så der skal vi have brugt en masse stål, det er derfor vi skal bruge en blasting furnace. Det er den mest effektive måde at lave stål på. Er det jo, det er den eneste måde, du kan stå på. Nej. Er det? Nej, der er andre måder. Men de andre er virkelig ineffektive. Fuck. Og det 3, der tror jeg bare vi dropper, og så går vi videre til det andet. Du var fandme tæt på at ride der. Jeg kom til at lave mig til en gast, i stedet for en squid nede ved vandturbinerne. Og så havde jeg kun lidt halvt liv tilbage. Ja, ellers hvis du døde dernede, så er der grænser for hvor svært det er at skulle smutte ned og hente det. Jamen det er bare lidt træls, når jeg er level 60. Ja, selvfølgelig. Hvis jeg sådan set også har lavet et enchantment table. Ja. Det kunne da også være noget for dig, App. Ja. Ellers når vi begynder at bruge Tinkers Construct, kan du overhovedet enchant det? De våben du laver der? Nej. Nej, så er det nok begrænset hvor meget vi kan bruge, så er det kun vores panser egentlig vi kommer til at enchant. Ja. Men det er heller ikke helt dårligt at få det enchantet jo. Bestemt ikke. Så har vi også sådan en lille buffer hernede i en batbox, og så har vi en CESU. Er ikke sådan? Jo. Her om bagved. Og en CESU, det er jo sådan set bare en MFSU, der er mindre. Ej, ja, der er 4 egentlig. Der er Batbox, CSU, MFE og MFSU. Nå, okay. Det er den, der ligger der imellem. Den er på 300.000 EU. Okay, der er altid manglet mellemting, og den er så lavt nu. Ja. Jamen, altså man kan sige, de har hver deres kabel egentlig. Batboxen er svarer til et tin-kabel, og CSU'en svarer til et kår-kabel. MFE'en det er et guldkabel, og MFSU'en det er HV-kabel.
Sådan kan man sætte dem. Det er Nej, det, vi skal sætte MFA7, sammen. det er vel lidt mere glasfiberkabel. Ja, glasfiber eller HV-kabel, de kan bruges begge to. Jeg troede faktisk ikke, det var samme mod. Fordi den ser Nå. helt anderledes ud, og... Jamen det Lyder er, eller det er sgu samme mat. Batboxen ligner der heller ikke en MFE, vel? Nej, men... Du er ikke bange for de nye ting, app. Det er jeg heller ikke, men jeg troede bare, det var et andet mod siden, at det var, at... Ej, men det er da en ny edition til modden. Der har lang tid været et hul der, hvor ligesom der har været Batbox, og så MFE. Der har ikke været den der inde imellem. Det er egentlig meget dejligt. Den er ret billig at lave, faktisk. Det er bare lidt bronze og redstone så let. Men Jonas' video, hvor det var, han havde bygget de der forskellige maskiner, der er han kom til at stoppe den inde midt i det hele, og så var det heller ikke kommet ud på. Så den får vi nok ikke meget glæde ud af. Men altså... Ej, det gik lidt halvgalt. Men det er første gang, vi filmer ting og sådan noget, så der kommer nok til at være nogle fejl her i det første. Og vi har ikke snydt os til det. Nej, alt laver vi selv. Fordi altså, når man spiller, så synes jeg ikke, det er sjovt at snyde sig til det, fordi at, så er det for nemt. Det er jo ligesom at snyde sig selv. Så må man lige så godt gå ind og spille creative. Ja. Ej, det er træls det der. Hvad nu? Nå, der røg bare en pickaxe, eller en axe, så... Jeg har en axe her. Ja, nu står jeg oppe ved et træ. Hvilket træ er det? Et højt junglewood træ. Nå. Så du har simpelthen hugget dig hele vejen op i træet. Nej, jeg Nå. er kravlet op i træet. Kravler op i træet, og nu kan du ikke komme ned, eller hvad? Jo, det kan jeg sagtens. Jeg kan bare kravle ned igen. Jeg gider ikke, til at gå tilbage. Det kan jeg jo simpelthen nødt til. Det kan godt være, at jeg er ved at have nok til træet. Jeg vil lave taget først, før jeg begynder på de andre hus der. Ja. Lidt irriterende, at det regner ind hele tiden. Jamen, det gør det ikke. Jeg har fået sat... Og jeg sat nogle wooden planks over. ja, Ikke? sådan at det ser pænt ud indenfra. Hvad fuck er det? Okay, der er sådan en Dryad, tror jeg det udtales, fra Ars Magic 2. Det ligner sådan en anden, hvad hedder spiller. Er det en dryader, dem er der virkelig mange af. Nå, det var mig, der ikke set den før nu. Det er den kvindelige version af en druide. Tro mig, dem kommer der til at leve ind i meget. I hvert fald hvis du begynder at gå ud og adventure lidt. Og er de overalt. Hvad fanden? For så nu kan jeg sige siden sidst, at jeg har fået nogle flere hatte. Jeg har lige fået den der ved at dræbe den ko, der havde den på. Så er der nogle forskellige. Men hvad fanden kan vi bedst lige? Kan vi bedst lige... Jeg har lige lavet 12 barrels, og den ene den giver ikke stack med de andre. Nå, det var mærkeligt. Det kan være, at barrels de her maksimum, der kan stack på 12. Nej. Hvis noget endelig er, så er maksimum stack. Vi kan jo ikke sove, når vi er trænet på serveren. Men hvis noget er, så er maksimum stack, det er 16, hvis noget er så lavt. Ellers så er det 64. Nå, okay. Mange barrels skal bruge en til saplings. En til hver slags saplings. En til hver slags wood, wapper. Og... Hvad det hedder... Jonas han har fundet så et trofæ her for Open Locks. Men, For at dræbe en masse kyllinger. er det det, man får dem med? Ja. Bare vælge at gå og dræbe kyllinger? Ja. Okay. Det er jo mig, der har skaffet stort til al den mad, vi har spist. Nå ja, men jeg troede ikke, at det var... Jeg tror bare, det var en, du havde fundet i en landsby eller sådan noget. Nej. Den fik jeg skam. jeg har faktisk også været nede og mine lidt, så jeg har fundet lidt flere diamanter. Jeg har fundet 9 diamanter. Så nu har vi lidt flere diamanter at leve af. Og så glemte jeg at lave dem til... Ej, det var træls. Nå, men nu har vi da nok til... en masse stairs. Sådan.
lidt over 4, næsten 5 stacks. Deres. Jeg skulle lige få lidt at rydde lidt op, så få noget madsmid hernede. Sådan der. Jeg skulle lige bruge det der med at... Det var sgu da bare skide irriterende. Jeg kan slet ikke finde nogen af de skide slimes. Jeg har fundet en sådan en lille bitte slime. Den gav jeg selvfølgelig kun én slimeball. Det var det en træls. Ja, Men hvis for eksempel... hvis det er, I har lyst... Hvis der er nogen, der siger med, så... Der har lyst til at lave nogle... For eksempel kanalintro og sådan noget. Så ved jeg i hvert fald, jeg kan ikke finde ud af det. Så... Folk, du må rigtig gerne sende det. For jeg kan ikke finde ud af at lave det. Den jeg har lavet, det er bare egentlig hurtigt lige at smække sammen. Og så... Det er nok noget af det bedste, det er nok noget af det bedste, jeg kan lave. Fordi det er virkelig dårligt sådan noget. eller bare regne over mit comment om, hvor ringen han er, og bare, det er så nemt, så nemt. Jo, Jeg synes godt nok, der var lidt læk over mig. Jeg har ikke haft noget lag. Og det var en lille bitte lag bare lige for få minutter siden. Eller Ja. 1 minut siden. Men Jonas, hvis du kan finde ud af, så må du da virkelig godt hjælpe med det. Nå, men det kan jeg heller ikke. Nå, ja, men så... Jeg siger det bare ikke højt. Nå. Jeg vil request eller bare... For satan da. Vi skal lave os en seng mere, så vi kan sove. Ja, det skal jeg sådan set. Det er fordi, at når det er, man sover, så på i det her modpack, så når man har server, så skal det bare være halvdelen af hele serveren, der sover. Og så er det sådan lidt træls, som 3 jo, når man kun har én seng. Jamen, vi har da grej til at lave flere senge. Ja, det var det med at få det gjort. Jeg har også været nede i Nether og mine en masse quartz, og nu har vi 3 stacks quartz blokke. Og der skal så 4 stykker quartz til at lave en blok. Så. Mig og Lukas jo var nede i... i sidste episode, der var mig og Lukas nede i Nether. Der var det også 2 alene, og så Lukas han skulle spise de sidste 5 minutter. Så skulle jeg bare sidde og snakke med mig selv. Det var Det er du sikkert også svært. rigtig god til. Og det er faktisk svært at snakke med sig selv. Er det det? Ja. Det er underligt at sidde og snakke med sig selv, man føler sådan virkelig bare lonely. Har vi ikke... Jo, der var sgu noget uld der. Det er sgu ikke særlig genialt tænkt det der. Jeg har meget shit på mig, mand. Det var da helt vildt. Hvis jeg dør herude, så er vi så meget på skiderne. Det er selvfølgelig træls. Har vi ikke noget string eller et eller andet? Vi har noget flame string nede for nede. Der, jeg har fundet noget. Vil du så ikke med mig ind og sove her? Jo, det kan jeg lige, når jeg brugt lige resten af her stack. Men jeg synes til huset, det begynder at blive fint. Og der er monsters nærby. Det er sådan set ikke noget at sige til. Den er. Kan du sove? Yes. Jeg kan i hvert fald. Det kan jeg også. Har du taget tid på? Ja, vi har et kvarter nu. Cirka. Nå helvede da. Jeg kommer slet ikke til at få optaget nogle episoder, så. Nå, hvad er det? Det kommer jeg bare til at klippe ud, på grund af. Lige nu det eneste jeg gør, er at flyve rundt i en swarm for at lede efter slimes. Det eneste jeg har gjort hele episoden indtil nu. Kan det godt være, Jonas episode det bliver lidt kort? Nej, jeg laver bare en mere, så jeg er jo ikke sammen med andre alligevel. Åh nej, jeg finder det der så er ofte, mig Lukas han har lagt flere op, end jeg har. Det var fordi han er... Jeg det her det er i lidt hvert fald episode 3 over mig, eller også er det episode 4, det kan jeg ikke huske. Jeg mener, det er episode 3. Ja, det tror jeg også, der. De skulle egentlig rimelig dårligt gået af os, fordi at allerede i... Hvad det hedder, episode 3, der er vi ikke kunne styr på, hvor for en episode vi er i. Jo, jeg er hele tiden godt kunne holde styr på det. Det er Ja. bare dig, der ikke kan huske det.
Så mangler jeg sådan set bare noget strøm til det her nu. De her tag her, det passer bare med det der sol, der hedder med vindmøllerne. Jamen, vi har jo smadret vindmøllerne, dem kommer vi ikke til at have nogen af. Gør vi ikke? Nej, vi har lavet dem om til watermills. Det var alle sammen. Ja, Hver og en. det er rigtigt, ja. Så fik jeg jo ikke meget ud af det. Det gør egentlig heller ingenting, for det ser nok pænere ud, det her jeg laver heroppe. Det er når man smadrer en vindmølle, så får man en generator. Ja, det er jo dem, der ligesom er det, der koster noget. Resten, det er jo bare træ. Egentlig. I en watermill. Det er der ejerne af. Jo, det er det. Nej, det er windmill. Nå. Så skal vi sådan set bare bruge noget. Fanden er det nu, det her? Så er alt for mange stairs. Ej, det ser dumt ud. Nå, så skriver der med Junglewood. Skal vi have noget her i chesten? Nej. Yeah. Det var det egentlig lidt småt holdes den her. Nå, så må vi lige gå ud og få hugget nogle flere junglewood træer. Lukas, den er træfarm. Ja. Hvorfor er der så mange barrels? Der kommer jo til at være saplings, træ, æbler. Og saplings, og stegoation, og wobberwood. Nå, det er det samme i én farm. Ja. Okay, jeg troede det skulle være 2 forskellige farm. Nej. Man kan jo justere det hernede i, hvor den skal plante de forskellige slags saplings. Og det der upgrade der. Okay. Det var smart nok. Hvis I får lidt tid til over, så kunne I godt lige sætte lidt træ over til mig, så jeg kan få lavet noget charcoal. Det skal vi bruge til blast furnace. Sådan at lave så upgrades. Hvad og det det hedder, er quartz, jeg har brugt. vi har faktisk også oplevet, at vulkanen den skyder. Det er ikke vi tror. Nej, vulkanen. det er meteorer. Er Der det vi tror? der er moonstone i hvert fald. Pas på, at du får en meteor i skralden, hvis du går udenfor. Hvor har jeg fundet den der sten derhen? Ja, hvad? Hvor har jeg fundet det der meteorsten hen? Her ude Vi er foran. udenfor. 3 Okay. blocks max fra vores fine maskiner. Okay. Så det er jo sådan ret tæt på en katastrofe. Det er egentlig meget nice, der er også til sådan noget. Jamen, vi har ikke fundet ud af, at man kan bruge det der moonstone. Det er fra Ars Magic i hvert fald. Så Det er til at lave sådan nogle spells med og sådan noget. Hvor man Mm. kan få sådan nogle der sådan nogle, hvor det kan heal en og sådan noget. Det er faktisk meget sejt. Det havde jeg også overvejet, om jeg skulle lave lidt af på et tidspunkt. Men for lige at beskrive, hvordan det egentlig ser ud, det ligner, man kan bare høre et ordentligt brag, så kan man se noget lys op på himlen. Det ser egentlig rimelig mærkeligt ud. Det lyder lidt som en creeper, der springer i luften, uden at den egentlig havde nogen lunde. Ja, det lyder bare som en ordentlig creeper. Og så, når man så kigger udenfor, så kan man rigtig finde ud af, hvor det var henne, og så finder man så ud af bagefter, at det egentlig var oppe i luften. Og så er der Hvor- sådan 2 eller 3 moonstone over på jorden. Hvor er hullet fra det? Kan du huske det, Lukas? Dækkede vi det til, eller er det der Det stadigvæk? var her omkring, det var havnen. Okay. Men har du ikke set... Jeg har ikke set det der dig, jeg kan lige vise dig, hvad der kommer ud af det, når... Det her. Det får man, når man miner det. Okay. Jeg kan lige prøve at se, om der ikke ligger nogen hernede. Eller om vi har mined dem alle sammen. Der har der også været et meteor, der har styrt ned. Hvor? Vent lige. Vent lige for mig. Du kan se, at der mangler sådan en blok ned her. Der mener, der har været en.
Men jeg tror ikke rigtigt, der er flere. Og der er sådan en der igen. Man får ikke noget ud af dem, hvis man nakker dem. Og det kunne godt have talt det. Og så Lukas storebror, han har været inde og spille på Lukas bror, og der har han fået indspærret nogle køer og nogle får. Hvem er det, der har nakket den ene ko? Det er i hvert fald ikke mig, der. Kan jeg vide, om det er med to, der styrer noget ind? Det er jo sgu da sejt. Justice has been made. Hej med dig, Muko. Mu! Kæft, det kunne se sjovt ud. Skrabarababung. Nå, jamen, så vil jeg prøve at se, om jeg kan få sat noget strøm på den her off-kamera. Og så... se, hvordan det virker. Det må vist være fint, det der. Kan vi lige lægge en slab heroppe på toppen af huset, så... På Ja, det en skulle vist kæmpe done. stor witchwood. Galt, der er mange blocks herinde. Det bliver sgu lige flyvende, men... Det er sgu nemmest. Nå, så kan jeg lige vise jer så kan jeg lige vise jer, hvordan man laver clearglas så. Vi har lavet det smeltehui her. Jeg ved ikke, har vi filmet, mens vi har bygget det? Vi har i hvert fald flyttet det off-kamera. Vi har haft det til at stå her. Og så mener jeg flyttet det derned off-kamera, og så... ja, så tager man bare på den normale sand ind i her. Og så lava ind i tanken. Så laver den sådan noget, der hedder clearglas. Og det er sådan, at man kan se direkte ind igennem. Og det ser altså rimelig nice ud. Det er det, vi skal i vinduerne. Ja. Jeg regner med, at vi prøver på at save det der clear glas over, så det bliver til... Ligesom når det er, at man har normale glas, så er det, man laver det til panes. Det ser bare ikke så godt ud igen. Gør det ikke? Nej. Okay, jeg spørger, så næsten ud, så har så lige vindueskarm. Så connecter det ikke. Men ikke. Vi kan lige så godt smadre de der knapper, der vi har brugt til at åbne døren med. Sådan. Sådan en sugarcane farm, den udvikler sig sgu hurtigt. Hvor har vi den? Rundt om herude i vandet. Åh. Men det er også nogle, som vi har sat off-cam. Hvordan kan det være så svært at finde fucking slime? Har du brugt hele episoden på det? Ja. Jamen, jeg har holdt op med at optage igen på det her. Det vil jeg jo klippe ud alligevel. Ja. Kan du starte optagelsen igen, når du... Ja. Hvis det er... Jeg tror bare, jeg starter helt forfra egentlig, når jeg skal lave min updates. Det kan vi lige så godt gøre. Ja. Men det her nede, det er til at starte med. Hvor der er en af os, der lavede det. Her... Det er bare noget... Lukas, mangler vi nogle saplings? Til plant med. Ja. Det får vi lige snart, når vi får noget strøm op at køre. Så kobler jeg strøm op på det der. Nå, ja, jeg har bare lige sådan en halvanden stack oak saplings. Du kan smide ud i en af de der barrels derude, som jeg tilstår der. Okay. Men jeg tror faktisk snart, at vi får EMI-systemet op at køre. Ja, der skal vi jo bruge noget strøm i hvert fald. Tror du vi kan køre det kun på de watermills, vi har? Ja, men det kræver ikke så meget. Jeg tror, det... EMI-system. Nej, men det er godt nok. Jeg ved det som sagt det er ikke helt, hvor meget det er, vi skal bruge, men det er der i hvert fald noget. Hvad er det, der piver sådan? Det ved jeg ikke. Jeg kan godt høre det nu. Jeg kan ikke, så må det være mig. Det er der stadigvæk. Okay, blast furnace, det er for railcraft. Vidste du ikke det? Nej, Er du klar over, hvor meget der er af railcraft? nej. Det er helt vanvittigt. Det er nok. Nej. Næst efter IC2, så tror jeg faktisk, det er den største modpack, der er i modpacken. Okay. Nu skal lige undskylde den der pivlyd, det så vi Jonas, den er galt. Lukas, skal jeg bare lave et ordentligt hus, så der vi også får de der ovne, de andre ovne derinde. Jeg har bare lavet et helt stort hus. Okay. Okay, det der er noget en sugarcane farm noget. Ja. Så ser det sådan der ud. Og så bliver det kun ved med at være den der hvide kant der hele vejen rundt. Nu kan I se her, når jeg får en mere her. Så connecter det sådan. Og sådan bliver det så ved med.
Så når du så laver en stor firkant, så er det kun herude i kanten, at man kan se det, og så, Så ligner det rundt i faktisk, kanten. så ligner det faktisk næsten bare, at man kan gå igennem. Ja. Men ja, det er sådan noget der kræver lidt tid at være tålmodig og sådan noget. Ja, man kan jo bare sætte sådan en... Man kan sætte sådan en, Redstone man kan sætte sådan en, der trykker automatisk på dem, sådan at den selv får det til at komme ud. Man kan sætte sådan en redstone clock her ovenover. Den er ikke særlig dyr at lave. Ja. Og så tager den det selv ud. Men sådan der bliver det så ved med. Ja, Så ligner jo næsten, at man kan gå igennem sådan Ja. noget. Der er ikke så... Hvad fanden mig i det? Men... Nå, det kan være, jeg skulle gøre med det hus der. Skal vi sige, at... Wow, der er 2 endermans hernede. Kommer noget hjælp forbi? Jeg er ikke noget svær. Det er nok en god idé. At have det. Hvor du sagde, den var henne. Der er noget, hvor jeg vil bygge træf ham. Nå. Vi fik en enderpearl ud af den ene i hvert fald. Okay, hvor mange er der? Og en ud af den anden. Nå, det kan være, jeg skulle lige give mig selv et svær. Lukas han har også fået minet noget diamant og sådan lidt off-game mining. Og så har vi haft fundet en portal gun. Portal guns, de kan bruges til for eksempel... Så vi tager bare lige Lukas. Nå, det kunne man så ikke. Det kan man du kan ikke med trykke G, og så kan du flytte rundt på ting sådan her. flytte rundt på blokke. Ja, Det er meget rart, hvis man skal have flyttet en chest eller en barrel. For eksempel. Og så er det rigtig træt, at man ikke kan få sådan der. Og så for eksempel, hvis du nu laver en portal... Vi har en portal her. Det har vi ikke mere. Den der. Så kan du også skyde en derover. Og så kan du hoppe igennem dem. Så R for at lukke dem igen. Vi må så set have 2 portal guns, siden der var en ny portal der. Jeg tror, det er en fejl. Nå, men det var mærkeligt lidt grøn, fordi at, her er den lidt grøn. Ja. Men ja. Hvad fanden var det nu? Jeg skulle godt svær. Har vi ikke flere svær? Nej, lav nu. Nå, har vi noget ruby i værk? Det hedder det. Noget pind. Og ikke noget pind. Jeg så nu lige før, der var det. Så, nu tror jeg har nok til, at jeg kan lave den skide blast furnace. Så har jeg også svær. Så går jeg tilbage til huset og starter mine optagelser. Det var rart, du fik fundet det der. Ja, jeg fandt den slime island, så var der 2. Altså var der en blå slime deroppe, der gav mig 2. Så bruger jeg bare det. Okay. Nå, men Lukas, vores optagelsesværk, der er 1,5 minut tilbage. Så det kan Det var jo ikke alverden. Ved du hvad, jeg tror sådan set bare vi går i gang med den her... Med den næste optagelse med det samme. Tja. Skal vi ikke gøre det? Jo, vi kan lige så godt tage 2 i et hug. Ja, yeah. Så kan Jonas så komme i gang og uploade den første video. For hans vedkommende. Du skal da lige 30 i det, hva'? Jeg synes bare det er sjovt, du er sådan til gård. Ja, det plejer at være dig, der er det, P. Ja, det her jeg sgu ikke gjort. Jeg har da også lavet en enkelt fejl, hvor jeg glemte at åbne fraps. Ja, det har jeg heller ikke gjort endnu. Det kommer jeg sgu nok til. Ja. Men ja, hvis vi... Nå, jeg slutter i hvert fald lige en minut før, fordi at... Det kan så tage til at begynde at finde rundt i det. Ej, ved du hvad? Vi tager dem. Vi kan finde nogle materialer. Jeg laver lige hurtigt nogle overclockers. Ja. Nå, vi tager noget... noget... Ikke sådan, man... Hvad det hedder? Alle husene, de bliver sådan set i stil med hinanden, sådan at det bliver ligesom sådan en village. Nå, det er 10 plates. Men den måde, man laver kanner på... Jeg vil lige skulle tage den der. Sådan. Så Lukas, så er vi sådan set færdige med den her episode. Det. Ja, jeg laver lige de her overclockers færdigt, så... Hvad fanden? Der. Den måde, man laver de her...
kender her på, det er ved, at man har en Vi template. ses. Hej hej. Det er så, at man har en template, og så putter man ind i den her metal former på extruding mode. Den der. Åh fanden, jeg er lige nødt til at nether. Hvad mangler du dernede? Flere nether bricks. Nå. Har vi ikke haft nogen herovre? Jo, men jeg har brugt det hele. Også nether whack. Ja, men det er jeg brændt om til almindelige bricks, dem skal jeg bruge bagefter. Nå, okay. Men ja, jeg tror bare at lave de her overclocks færdige off-camera. Og så er det bare sådan her. Og så electronic circuit og core kabel, så det er jo ikke sådan det helt vildt. Det kan jeg vel godt lave off-camera. Vi ses. Bye bye.